Perspektivtegning. Jeg har en kasse. Den kasse tegner jeg så en linje ud fra. Og så en linje ud fra højden. En linje ud fra længden. Så tegner jeg en prik. Prikken er forsvindingspunktet. Så tegner jeg en streg, som er horisontlinjen. I dagligdagen har vi mange forskellige forsvindingspunkter, for eksempel på et togspor. Her er et forsvindingspunkt på et togspor. Et forsvindingspunkt er for eksempel et togspor, som ude i horisonten forsvinder. Det er en vej. Her er forsvindingspunktet, og her er horisontlinjen. Her er der en mark. Ude på den mark er der en horisontlinje. En horisontlinje er en vandret linje ude i horisonten. Det her er en kasse med 2 forsvindingspunkter. Man starter med at måle den ene side af kassen. Derefter måler man den anden side af kassen. Og så midten af bunden. Så tager man den anden side på helt samme måde. Den ene side af kassen. Så den anden side af kassen. Derefter midten af bunden. Så tegner man 2 prikker. Prikkerne er forsvindingspunkter. Så tegner man en streg mellem de 2 prikker. Det er horisontlinjen. Sådan tegner man en perspektivtegning.